Mit navn er Morten Sebi Steines. Jeg er overlæge ved Budolfi Præhospitalets rygcenter her i Aalborg. Mit arbejde ved Præhospitalet går ud på i samarbejde med vores dygtige rygfysioterapeuter at finde de mest skånsomme behandlingsmetoder til alle vores rygpatienter. Vi har det mest moderne udstyr og kan herunder tilbyde blandt andet kikkertkirurgisk behandling af f.eks. diskusplapser i lænden. Du kan se meget mere om, hvad vi laver på Budolfi Præhospital på vores hjemmeside.